Vi kunne blive kærester, men det kan tage tid, den slags. Og velkommen til den her video. Den her video, det bliver indhold. Og det er fordi, at jeg har købt nogle ting her i den sidste måneds tid. Lidt efter den her måned også. I den her periode. Og det vil jeg vise jer i den her video, fordi at når jeg så til Spanien, så laver jeg så Spanien-haul. Og så synes jeg, det vil være en god idé at vise jer de ting, jeg har købt inden Spanien også. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal til at komme i gang. Og det første ting, jeg har købt, det er denne her meget basic på en måde polotrøje fra Tommy Hilfiger. Og mærket det sidder hernede, hvilket er lidt mærkeligt, synes jeg. Den er godt nok lige lidt krøllet nu, men det er fordi, at den ikke lige er blevet strøget. Og den ved jeg ikke, hvad kostede, fordi den har min mor taget med hjem til. Den næste ting bliver nok lidt svær at vise, men det er denne her cowboy-jakke ting. Det er en cowboyjakke, men det er sådan noget mørk stof, og den er fra Villa. Den er lidt speciel, fordi at man bliver lidt bredskuldret i den på en måde. Faktisk virkelig sej, synes jeg. Jeg ved heller ikke lige, hvad den kostede, fordi det er igen en min mor, hun har købt. Og så har vi denne her playsuit, som er rimelig lang. Men det er fordi, at den skal sidde sådan lidt hugget-bugget heroppe. Men den er virkelig sød og flot, og den er jeg virkelig glad for. Og den er i sådan noget tyndt silkestof-agtigt. Jeg tror ikke, det er silke, men det er sådan noget, der mærkes lidt som silke, synes jeg. Men den kan godt være lidt gennemsigtig, fordi der kun lige er et lag over det hele. Den er virkelig sød, og så her bagpå, der har den sådan, der går den langt ned, og så kan man sådan se en ryg her, og så bliver den bare lukket her. Den kostede 130 kroner. Så har jeg de her shorts fra Biomoda, som er ret lange, og så er de bare helt sorte, basic. Og så er der sådan nogle riller i dem nogle steder. Jeg kan slet ikke holde dem lige nu. Der er sådan nogle riller lige her. Og ja, de kostede 50 kroner og er bare super fine og basic. Så har jeg de her shorts, som er virkelig flotte, og det er sådan nogle rigtig løse shorts, som sådan er stramme her. Og den har igen det her stof, som den der playsuit også har, men det er overhovedet ikke gennemsigtigt. Så har jeg købt de her shorts, som igen er lidt store heroppe i livet, men de er sådan den her virkelig søde mintblå farve. De er dog lidt korte, vil jeg sige. Men den har en rigtig sød detalje med den her guldknap, der sidder her. Og så har den sådan nogle folder her. Og det er meningen, at den skal have de her riller her. Og de er bare virkelig søde, og de er bare fra H&M, helt basic. Og de kostede 50 kroner i H&M. Så har jeg to ting faktisk. Og det har jeg fået, fordi at jeg var med til sådan noget beach håndbold, og det er bare den her drikkedunk, som jeg tror den er utæt, men det plejer det altid at være de der dog. Og så nogle strømper, som jeg ikke kommer til at bruge, for jeg kan ikke lige have det på. Men jeg har alligevel fået det. Så har jeg købt de her dejlige natbriller, og de er virkelig sommeragtige, fordi at de er grønne og virkelig søde. Og så har de her øjne her, så man ser virkelig sjov ud, når man sover. Så går vi videre til skokategorien, for jeg har købt et par sko. De første, jeg har købt, det er de her blå med den her hvad er det? Lyserød, pinke, koral, lyserød, jeg ved det ikke helt, streng her på. Og de er virkelig søde, og de er også i mine sommer must-haves, fordi at de er billige, og de er virkelig flotte. Og dem har jeg også købt de helt samme, af bare i guld. Samme størrelse, samme mærke, og derfor det der i Spanien. Bare at dem her, de har sådan en lille sød diamant her, jeg ved. Ja. Det kan godt være, de kover, jeg ved det ikke helt. Og der var de to fra 100 kroner nede i Sport igen, så dem.
Så jeg købte de her virkelig søde sandaler fra Dixie. Eller det er nogle min mor, hun har købt til mig. Og det er de her, der sådan skal gå op sådan her. Sådan så de sidder op på foden. Og jeg tror faktisk, de skulle være okay at gå i. Og der er det ligesom den her klipklap, hvor der er sådan en dejlig rem rundt om selve den her, sådan, så de ikke går ondt at gå i. Og så er der bare 2 remme, sådan så at den holder på foden. Når den sidder der, så er den virkelig dejlig at have på. Så var der faktisk noget lidt sjovt, fordi at vi var til Open by Night her den anden dag. Og så gik vi ind i Matas, fordi vi var helt røde på skuldrene, og det vidste vi ikke. Jeg er også blevet helt brun. Så vi gik ind og spurgte, kan man købe de her sådan nogle små solcreme her? Og så sagde hun, ved I hvad, I kan bare få dem. Og så fik vi mig og Signe en. Der var ikke de andre, der fik en. Jeg ved ikke, hvorfor vi fik en. Jeg tror, det var, fordi det var så spurgt. Men det er bare med Fakta 15, og det er Matas Kit. Og der er sådan en lille... Ja, på. Så har jeg de her 3, og det er hånd antibakterie gel. De er med jordbær og agurk og blåbær. Og det er nogle... og det er noget gel, og der er også nogle, glimmerstykker inde i eller noget. Og dem kan man i hvert fald bare bruge. Jeg købte dem i Fakta, og de kostede 10 kroner. Jeg er sikker på, at man også godt kan købe dem i Matas, fordi dem har nogle af mine veninder i hvert fald også købt. Så jeg købte den her Bath Bombs, som ikke er en Bath Bombs, det er en Bath Fizzer. Og det er den her med grøn æbleduft, og det er dem, der man skal putte ned i sit badekar, og så dufter de. Og så den sidste ting, jeg har købt, det er den her dagcreme fra Derma, som jeg mener, at der er solcreme inde i den. Den dufter af solcreme, synes jeg. Men det er en dagcreme, men jeg mener, at der skulle være solcreme inde i den. Jeg har købt den her på apoteket eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvor jeg har købt den. Det kan ellers så har jeg købt den normal eller sådan noget. Men det skal være sådan en, der er god for huden, og der ikke er alt muligt i. Eller sådan. Så det var faktisk alt det, jeg havde købt for det her haul. Vi håber super meget, at I godt kunne lide den. Hvis I kunne, så må I da meget gerne give mig et like. Hvis du har noget, du brænder inde med, eller som du gerne vil skrive til mig, kan du enten skrive det i kommentaren, eller så kan du skrive det til mig på Instagram over direct. Så også gå ind og følg mig derinde. Og så er der ikke andet at sige, end at vi ses i min næste video. Kys! Stine, jeg kan se dig. Fordi man kan sådan lige se dit hoved hen i hjørnet. Var det meningen? Det er en hoppebold. Nej, ikke sige noget. Stine, man kan se dig igen. Det er ikke sjovt. Det gør sådan helt ondt at have på nu, når jeg skal åbne øjnene. Vi kunne blive kærester, men det kan tage tid, den slags.